Jamen, vi bliver jo sådan i det lidt eksotiske. Ja. Nu er den her jo ikke japansk, men den passer godt ind i det japanske. Den passer godt, og det er jo også, hvorfor den er blevet så anvendelig i japansk have, det er simpelthen den stamme. Ja. Altså fordi den har så smuk en stamme. Meget flot bark. Og så har den jo også en utrolig, bare med gnider lidt på bladen, ikke? Og så har den en dejlig duft. Ja. Og vi skal jo lige gøre opmærksom på, at det er Sydbøen, den her. Ja. Og at den egentlig hører hjemme i Chile og i det hele taget i Sydamerika. Ja. Men trives udmærket her i Danmark. Så. På lidt beskyttede steder, i hvert fald mens den er ung. Ja. Og når man kigger på bladen, så kan man godt undre sig lidt over, at det er en bøg med de ja, det er rigtigt. helt små blade, den har. Ja. Men det er en rigtig dejlig. Det er flot træ, og især den bark der er flot. Og når vi så kravler herover, så kan vi jo se et par fantastisk store kirsebær, du har her. Det er den der Prunus haliolivetta. Ja, altså en japansk. Den er så, det er jo simpelthen en busk, som er sat på podet på en stamme. Ja, det vil sige, at man tager en grundstamme her, og så sætter man en helt busk ind herop, så det bliver meget tæt. Ja, og så den skal så trænge til at blive lavet lidt mere åben i. Den skal tyndes ud. Ja. Hvad farve har blomsterne på? Den er sådan, starter sådan lidt hvidlig, og så går over i rosa. Okay. Det er jo utroligt flot træ. Ja, det eneste, jeg synes, det er så ærgerligt, at de står så kort, som de gør. Men det gør de. Det er rigtigt. Men så må man jo nyde dem den periode der. Ja, det er rigtigt. De står kort. Ja. Vi gik der lige forbi en af dine rigtig flotte ahorn her. Ja. Og her kan vi jo se, nu begynder efterårsfarven. Ja, nu begynder de, og efterårsfarven rigtig at komme. Ja. Det er jo tæskende flot herhen, og det nu bliver rigtig røde og orange. Ja, de er jo utroligt smukke. Ja, det er det. Vi har et par uge, hvor vores indgangsparti, som er det, man kalder ammetræer. Ja. Hvor ham, der laver ahorntræerne, han har simpelthen taget skuden fra, og så podet dem over på en grundstamme, ikke? Og så simpelthen, den fik vi lov til at erhverve os, og det er vi er rigtig stolte af, at vi har sådan et par ammetræer. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Men det er et flot træ. Ja. Og så findes de jo i en... de findes jo utroligt mange typer, ikke mange sorter, ikke? Ja. Her står jo også en, ikke også? Ja. En lidt anden type. Ja. Med meget anderledes blade. Ja, det har den nemlig. Ja. Og heller ikke gået helt i efterårsfarve, men den er jo ved at få det. Ja, der har ikke været rigtig de der froster i perioden endnu, så for at den begynder rigtig at komme. Det er nemlig det. Vi skal lige have lidt nattefrost. Ja. Og her er så tæt bunddækket med bregner. Ja. Det må være en ret lav bregner. Nej, det er meget. Den bliver ikke højere end det der. Men det er jo igen et fint dække heroppe i halvskygge. Ja. Ja. Og så har du jo flere træer her. Ja. Der ved jeg, det er Cotoneaster. Ja, det er nu er navnet lige væk nu. Ja, det gør ikke noget. Det er en af Cotoneaster-typerne. Ja, det er, ja. Også med en tæt besætning af blomster om foråret, og så røde bær herhen på. Og så røde bær her med efteråret. Ja. Og så noget kun farve på bladen igen. Ja. Og så noget af det, der rigtig slog mig, da jeg besøgte det første gang, Axel, det var den her hjerteblad her. Ja. Fordi man ser den jo ikke så sjældent efterhånden i danske haver. Nej, den er begyndt at komme en del, ja. Men jo ikke i den størrelse. Nej, det er jo klart. Den er jo mange år gammel også, ikke, som man siger, ikke? Men jeg ved ikke, altså, den er også ret krævende rent vandmæssigt, fordi jeg har jo tidligere haft rhododendron herunder, men den stjæler simpelthen alt. Ja. Så altså, der er kun de her Cotoneaster, der kan klare sig under. Ja, det er ligesom birk. Altså, birk det er noget i samme stil, ja. De æder jo også vand, så det er utroligt, men er jo også nogle smukke træer. Ja. Men de har altså de der flotte blade med hjerteform. Ja, det er dejligt træ. Ja, det er det. Ja, og så kan jeg godt lide, du har det her tætte hæk her. Ja. Ind imod, som jo ligesom kamuflerer plankeværket bagved. Ikke også? Ja. Der er så blevet skåret en del lige nu her. Ja, det kan jeg se. Ja. Men det er jo godt nok. Altså, hvis man holder dem med beskæring, så bliver det jo også tæt, ikke? Ja, så får man den der gode lukning der. Vi skal lige herned og kigge på den lille sag her. For den ser man normalt ikke på den måde. Nej, det er rigtigt. det er en sumpcypres. Det er sumpcypressen, ja. Og hvis folk lige kigger på den her, så siger de, nå, her har vi en vandgran. Ja, det er rigtigt. Den ligner utrolig vandgran, ja. Men de er jo meget mindre nålende, og de er meget mere graciøse i deres bygning. Men den vil du altså også have bonsai-agtig. Der vil du også have bonsai-agtig. Ja, du trækker simpelthen ned.
Havde den det der fra starten, eller noget Den du er, ja, det er, som sagt, det er den, der er også Thomsen lukket der, ikke? Der købte vi lampen ud i forhaven der, og så synes han, ligesom vi har kendt hinanden igennem mange år, at så var der 2 planter, som han skulle have eksperimenteret lidt med. Ja. Han lige har fået, og det var så den der parasollen dernede, ikke? Og så den her. Så den her, ja. Så det er de 2 der. Det er utrolig elegant træ. Ja. Nu kender jeg den altså kun, når den får lov at gå direkte op, men det her, det skal nok blive flot, ja. Det bliver klippet til. Den er jo ikke, heller ikke så gammel, jo altså. Nej. Lad du den stå ude om vinteren? Den har stået ude i vinter i hvert fald, ja, okay. og men den var så godt nok lidt, altså det er ud, der forår kom, men... Ja. Altså det er det med unge planter nede i den højde her, de kan have lidt svært ved, for når først den kommer op, så er den egentlig hårdfør nok. Ja. Det er den. Men køn er den. Ja. Ja, vi skal herned af stien her, og ind i alle dine trædebregner og trædesten. Ja. Fordi du har nemlig en sydbøg mere her, og det var noget af det første, jeg lagde mærke til. Det var dog lige godt utroligt. For det første, hvor gammel den er, for det kan man se på stammens tykkelse. Ja. Og så er den der sjove facon, at den ligger ud, og så rejser den sig igen. Ja. Er det noget, du har lavet, eller hvordan? Det er ikke noget, jeg har lavet. Det er noget, naturen har lavet, kan man sige. Fordi jeg var travlt beskæftiget i et par år, og så... Og det første år af den, kan man sige, der væltede den simpelthen. Ja. Og så, så løb tiden bare simpelthen fra os. Og så lå den ned, og så igen til næste år, så var først, jeg fik den rejst lidt op. Men den her så, den stadigvæk, den var tung, og så jeg havde tendens til at lægge sig ned der, ikke? Og så tænkte jeg, jamen, så må vi få det bedste ud af det. Ja. Og så har vi så plantet det der par stolper der for simpelthen at understøtte den ikke går hen og laver en ravage, eller den trækker roden op. Ja, nemlig. Ja. Okay. Så den skal vi så klippe. Den skal klippes flere gange om året, fordi den skyder ret kraftigt. Så nu er vi først nu i de sidste 2 år, vi er begyndt at klippe den. Ja. Før der var den altså simpelthen lukket, men det er igen det med stammen og så nogle puder ud, det vil vi så gerne have. Du har jo allerede fået formet en fin pude her, og jeg kan se, at du er i gang de andre steder. Ja. Hvordan kommer du helt derop? Du må op have en stige, ja, men det er det. Jeg har en god stige, men den skulle næsten demonstreres. Det er simpelthen en japansk stige. Nå. Og det betyder, at den er træbenet. Ja, vel. Og fordi, at når man skal sådan et sted hen, så skal man have en vinerstige eller et eller andet, men de er ikke egnet til vores grund, som er sådan ret ujævn. Nej. Og der med det med de 3 ben der, og den har nogle utroligt dejligt brede trin, så den er meget behagelig at stå og arbejde på. Ja. Så det er en rigtig dejlig stil. Og det er en god understøttelse, når der er 3 ben. Ja, den er rigtig. Ja. Og så er den rimelig godt til at justere på. Også det. Aha. Ja, se her er der rigtig farver. Ja. Det er også en sjov sag. Ja. Fint træ. Hvad er det for en? Det er en prunus. Det er en prunus? Ja, det er en prunus, der er med. Ja, det er en ret sjælden prunus. Ja. Det er jo en, som fik en planteskole i Randers til at skaffe hjem til os. Okay. Ja. Og prunus altså i blommer- og kirsebærfamilien. Ja, helt sikkert, ja. Jamen, vi går ned til dit vand her. Ja. Fordi det skal nemlig ses nedefra. Ja, det er også derinde, vi ser fra, når vi det sidder om morgenen og drikker vores kaffe, ikke? Så sidder vi her indenfor og så kigger op. Det første, jeg tænkte på, da jeg så det her sin tid, det har jo været et fantastisk arbejde at slæbe alle de sten herind. Ja, det har det. Fordi nogle af dem er nogle ordentlige bamser. Ja. Hvordan har du fået sådan noget på plads? Jamen altså, for det første har vi måttet købe stenen, ikke? Fordi de er ikke til at finde i naturen dem her. Nej. Fordi i japansk have vil man gerne have, at stenen er ret kante. Ja. Sådan ligesom, at det skal minde om det der bjergnatur. Ja. Men der har vi så hentet, og så har vi simpelthen trillet dem ind på et bræt, hvor der har været ruller under. Mm-hmm. Og så trillet dem ind, fordi der er ret smalt der, hvor vi gik forbi finen. Ja. Og så er det ind, og så har vi så ellers flyttet dem med 3 ben. Og så har du sat 3 ben op for at flytte dem? Simpelthen på banen. Okay. Og så en strop omkring dem. Ja. For de er umulige at løfte mange af. Ja, det er de i hvert fald. Du har fisk? Ja. Ja, jeg kan se, der er nogle enkelte. Ja, der er nogle enkelte tilbage. Vi har haft guldfisk, og så er bunkier. Jo. Men det bliver hårdt plaget her i foråret, da isen den smelter, kan man sige på. Fordi så kan komme både hejren og stormmågen, de kommer og piller ret kraftigt. Så vi har ikke rigtig nogen tilbage nu. Nogle få guldfisk.
Ja. Og en enkelt subunkia, tror jeg. Det er det, der er tilbage. Det er egentlig utroligt. Du bor herinde i ret tæt bebygget område, og så kom fiskehajer her. Ja, fiskehajen, den har været her flere gange. Og jeg kan forstå, at stormmågen, den er ret familiær. Ja, den sikrer sig ikke, hvad ikke der er nogen, der holder øje med, eller det er den skyggebillede, det ved jeg ikke. Altså. For den har siddet her på bænken her, hvor så banker på ruden, hvor man lige ligger på sig en middagskraber. Det må jeg nok sige. Så okay. Det er, det er så recirkuleret det her vand med pumpe, og så løber ned igennem. Der er gravet en pumpe, der er gravet ned, og så er ikke pumpen, den er i vandet, men så selve historien der, den er over i filter, og så er der gravet slanger ned langs med vandløbet. Ja, vel, ja. Og så over, så bliver lukket ud op for oven. Ja. Ja, det er flot. Ja. Men altså ikke de store problemer om vinteren? Nej, vi har ikke problemer. Selvom bassinet er ikke ret dybt. Nej. Der er lille, der på midten, der hvor det er omkring 80 cm i dybden. Ja. Vi har aldrig haft problemer med at fisken overlever. De går simpelthen til bunds? Så. De går nok til bunds. Ja. Og så har jeg en bitte akvariepump til at simpelthen skabe luft. Okay. Det er en ret vigtig ting, det der er bevægelse i vandet. Så fryser det ikke mere. Det ikke er frosset helt til. Nemlig. Ja. Ja, det er jo flot. Her har du brugt klyner, det kan jeg se. Ja. Oprindeligt som kanter. Ja. Hvad er din erfaring med dem? Jamen, vi kan rigtig godt lide klyner, men her solsorterne, de kan også lide dem, så de er terrorister, hvad det angår. De piller dem? Ja, de piller dem simpelthen, så vi har ikke kunne holde dem men, mange steder, men dem, der er, altså synes her, der kan de godt holde det, men der andre steder, der kunne vi simpelthen ikke have dem. Vi er meget glade for klyner, fordi de har den tendens til der at få det mos i sig. Ja. Og det passer jo utrolig godt til japansk. Det gør det nemlig. Ja. Altså nogle dejlige blokke af spagnum simpelthen, der er skåret ud, ligesom Leka-blokke, kan man sige, så bygger oven på hinanden. Ja, lige nok. Ja. Okay. Ja.